Her har vi tykkammen, og den bruger vi til vores gryderetter, skibberlapskovs. Og der kan man jo virkelig se en god fedtmarmorering af det oksekød har. Her på Bispebjerg Hospital får vi oksekød ind et par gange om året, når vi har brug for det. Og så får vi hele køer ind. Vi har som sagt nu valgt, at det skal være græskvæg. Og det har vi gjort ud fra, at selvom vi har købt økologisk kød før, så er det sådan, at det i hvert fald, som jeg synes, er måske lidt mere rigtigt, det er, at de her køer, de går på græs hele året. Ja, vi kan mærke kvalitetsforskellen, vi kan smage kvalitetsforskellen. Det kan vi primært komme til udtryk, når vi laver vores tørrede produkter og vores pålæg. Det kan vi virkelig, virkelig smage, at der er stor forskel. Der er en fedtmarmorering i, intramuskulært fedtmarmorering. Der er pædiner, og der er virkelig er flot. Så der er noget dyrevelfærd og noget mere biodiversitet i det for mig. Så derfor har vi valgt nu at købe græskvæg. Der er mere umættet fedt, og specielt nogle af de her fedtsyre, som vi gerne vil have, sådan noget omega-3 fedtsyre og de langkædede umættede fedtsyre, det vil være i en højere koncentration i det her kød sammenlignet med staldfodrede dyr. De her dyr, de går jo ud på græs, de bliver ikke meget fede, så det er ikke sådan, at man kan lade være med at spise fisk en gang om ugen ved at spise det her kød, men sammenlignet med et andet oksekødsprodukt, så vil de have noget sundere fedt. Altså, det er jo rart at få lov at stå med vores hele dyr, så vi selv kan lave vores sortering på, når vi laver spegepølser, hvad der skal til tern, hvad der skal til vores pålæg. Vi laver en bresaola, så alt kan vi selv sortere ud, så vi får den rette marmorering, vi godt vil have i. At vi ikke skal have, senere i vores spegepølsekød, og fedtprocenten kan vi helt selv styre, ved når vi selv får de her dyr ind. Så det er jo en fed ting ved at stå og arbejde med det selv. Altså, vi arbejder her på hospitalet med det økologiske spisemærke, og vi har valgt at gå til, at vi gerne vil have guldmærke i økologi. Og der er kød jo en del af det. Der er økonomi i det for os, det med at få hele køer hjem og selv skære op, i forhold til at få køerne detailskåret hjem. Vi kan også bruge køerne på en helt anden måde, og slagterne kan sådan fagligt udvikle sig med at finde ud af, hvad skal de forskellige delstykker bruges til. Så der er økonomi i det, men vi har faktisk så valgt at arbejde med lidt mindre oksekød på menuen, som så gør, at vi har råd til at betale noget mere for noget, vi faktisk synes er måske mere bæredygtigt, men også kvalitetsmæssigt er bedre. Så det er den måde, vi har gjort det på. At vi selv kan få lov til at modne kødet i længere tid, så det har mere kraft i smagen. Så vi skal faktisk også bruge det mindre kød i vores retter, så vi ikke bruger så meget. Før i tiden der brugte vi 110 gram per patient. Nu bruger vi ned til 70 gram kød per patient med det her kød, fordi der er så meget smag og kraft i det. Det her det er to forskellige eksempler på vores bresaola. Vi har fra inderlåret, som er den øverste her, og så fra kylotten, som er her, som giver det er to forskellige smagsoplevelser, men rigtig gode.